Superliga-hold fra EFB er i gang igen. Mandag stod den på den første gang træning i 2016. Cheftræner Jonas Dahl og spillerne overvinter på næstsidste pladsen i Superligaen. Derfor bliver foråret en kamp for at overleve i landets bedste række. Esbjerg spiller den første træningskamp nu på fredag på hjemmebane på kunstgræsbanen på Gammel Vardevej kl. 13 mod AGF.